Hej og velkommen til Unisports Web TV, hvor vi i dag får besøg fra det aarhusianske, hvor nyslåede AGF-spiller Osama Akharraz, eller bare Ossie, kigger forbi og får lavet Uni-ID på sine fodboldstøvler. Ossie, velkommen til. Du skal jo have lavet Uni-ID på dine Superfly 3-støvler i dag. Og hvad skal du have skrevet? Jamen, jeg skal have skrevet Ossie, nummer 17, ja? Og så skal jeg have det marokkanske flag. Okay, hvorfor lige Ossie 17? Jamen, det startede faktisk med, at min assistenttræner i Brøndby, han synes, at det var sjovt at finde et nyt navn på mig. På mig. Ja. Og han kom så i tanke om Ossie Osborn, og så tænkte han, Osama Ossie, det ligger op ad hinanden. Ja. Og så, ja, så har det bare holdt ved siden, og så er det så gået videre til op i rækkerne i Brøndby, og så nu i AGF. Så. Så, og der kalder de dig simpelthen også for Ossie? Ja, nogen gør, men de skal lige... De skal lige lære det. Fedt nok. Så du kan også godt komme ud for, at der er nogen, der råber, Osama, når du skal... Ja, det kan det godt. Når du skal slå en lang aflevering. Ja, det kan det godt. Men Osama, eller Ossie 17 selvfølgelig, og det marokkanske flag, naturligvis på grund af dine rødder, går jeg ud fra. Ja, det er rigtigt. Men skal vi ikke komme ned og se, hvordan det kommer til at se ud? Jo, det synes jeg. Ja, det sidder os. Nå, så fik vi skrevet på dine støvler også, og hvad synes du egentlig om resultatet? Jeg synes, det ser rigtig godt ud. Jeg kan godt lide det der, det står lidt med skråt. Ja, følgershusen rundt og det præcis, hele. Præcis, ja. Så jeg synes, det ser rigtig, rigtig godt ud. Det må du godt kunne gå ud på banen og rocke. Det vil jeg kunne. Og så fik du også the full Uni ID experience. Hvor du lige fik et par røde snopper i også. Så er man i hvert fald slet ikke i tvivl om, at det er dig, der kommer løbende, når du kommer på banen. Ja, det er det skønt. En anden ting, jeg også gerne vil høre, det er, nu har du skiftet fra efter at have spillet i Adizero rigtig lang tid til at spille i Superfly. Hvorfor valgte du at skifte støvle? Jamen, jeg synes i Adizero, der følte jeg lidt, jeg svømmede i dem. Ja. Jeg synes, de var lidt for brede til mig, og jeg kunne ikke rigtig finde mig den rigtige størrelse i dem. Nej, okay. Det var sådan lidt, jeg skulle altid have et par ekstra sokker på, eller også skulle jeg ikke. Så det var sådan lidt. Ja, og så... Men altså, så fik jeg så muligheden for at spille i Nike, og jeg har kun været tilfreds med dem indtil videre. Jeg synes, de sidder rigtig godt til min fod, og hvad hedder det, jeg synes også, jeg har sparket meget bedre i dem. Og, ja. Generelt så synes jeg, det er en meget bedre støvle. Det er min mening. Ja, selvfølgelig, og så er det jo kun godt at komme over i det. Ja. Nu er det også meget fedt for dig, at du fik muligheden her i forbindelse med klubskiftet. Ja. Men det bliver jo rigtig spændende at se, hvad du kan føre det til i de her nye støvler, som du så har det bedre i. Ja. Og mere end også, så skal du have stort tak, fordi du kom. Ja, og held og lykke med livet i den nye klub. Tak, så glæder vi os til at se, hvad du kan drive det til. Yes. Og så dans en lille dans for os, hvis du skal. Det skal jeg nok. Held og lykke. Jo, tak. I dag der har vi set Osama Ossie Akharraz fra AGF få lavet Uni-ID på sine fodboldstøvler, både med broderi og nye snørebånd i en rigtig fræk rød farve. Hvad synes du om Ossies valg? Det kan du tage og skrive lige her under i boksen, der ligger her under billedet med en kommentar. Det hører jeg i hvert fald meget gerne fra dig. Det var alt, hvad jeg havde til dig på programmet for i dag. Men som altid må du have det godt og pas på dig selv, til vi ses igen her i Unisports Web TV. Hej så længe. We'll be right back.